Aften, James. Aften, Sophie. Nej, hvor ser det dejligt ud. Ja, det siger jeg til dig med det samme. Det er noget af det dejligste bord, jeg længere set. Det er så skønt. Og alt er, som det plejer at være, håber jeg. Alt er, som det plejer at være med Sophie. Ej, hvor er det skønt op i. Og der er stole omkring bordet, eller hvad siger du? Er der stole her? Jeg kan ikke høre, der er stole. Der er 4 stole. Hjælp mig! Hold mig i hånden, mens jeg er her. Der er 4 stole. Det er dejligt. Okay. Alt er, som det plejer at være med Sophie. Det er skønt at være her. Og gæsterne, er de kommet? De kommer lige om lidt. Det er dejligt. Så skal det være. Det er dejligt. Hvor skal jeg sidde henne? Her på denne plads med Sophie. Hvorhenne? Der? Her. Der. Det klæder dem så godt. Ingen grund til at læfle af mig. Vel, så er det boy. Jeg kan godt se, hvordan jeg så i spejlet stadigvæk. Godt! Hvem skal sidde hvor? Så kan du vise det. Det gælder grønlænder. Sir Toby. Admiral von Schneider. Mr. Pomeroy. Miss Sophie. Hvad? And Mr. Winterbottom. Skønt. Ja! Så vil jeg da kun sige, at alle skal være velkomne inden James. Yes, Miss Sophie. Godt. Hvor har vi var her? Så vil I godt bringe gæsterne ind, tror jeg. Den elegante grønlænder, Sir Toby. Mrs. Sophie, hvilken udsøgt fornøjelse. Jeg ville egentlig gerne have været lidt tidligere, men jeg har jo permafrost i nakken. Og så døjer jeg med 3 kugler fra en salonriffel, som sidder i flanken. Undskyld. Tak fordi de ville komme. Admiral von Schneider. Det var tjullegodt, Sophie. Jeg har min stemme forloren. Tak for det. Skønt. Mr. Pomeroy. Hvad er det nu, det hedder? Puha, undskyld. Jeg er blevet ramt af en gardinbus, så hvad sådan noget hedder. Og det er i hvert fald rart, at de kunne komme. Mr. Winterbottom. Ja, visst är det jag! Mr. Winterbottom! Ja, Miss Sophie! En present för er, Miss Sophie! Bengals-tier! Ja, jag placerar den här över. Bengals-tier! Jag tror ni kan äta någon barnbröd. Jag placerar den här bredvid båret. Jag kan bara ta mig. Ja. Jamen, skal vi så ikke hilse på hinanden? Så Toby? Miss Sophie, har jeg fortalt dem, at de er henrivende. Deres hud er så uberørt, jomfruelig. Havde jeg været den første grønlandsfar, så havde jeg plantet et flag i deres skrev. Hvorfor slikker de mig på hænderne? Jamen, Miss Sophie, det er jo mange år siden, jeg har lært at sluge min stolthed, hvis jeg vil have del i de danske velfærdsgoder. Skal det det, så skal du til at stikke noget længere ned, kammerat. Undskyld, Miss Sophie. Admiral von Schneider? Det kan jeg godt. Det ud af toppe. Fordi de siger det så dejligt. Ja. Mr. Pomeroy. Miss Sophie, hvad er det nu, det hedder? Puha, jeg vil sige tak, fordi jeg måtte komme efter, hvad er det nu, det hedder, alt det der sidste år med ålen. Nå, det skal de slet ikke tænke på, fordi jeg tog ålen med mig. Og den var så rar, og så siger den, I feel pretty. Men Miss Sophie, om jag vore en korv, då skulle ni vara mitt potatismos. Ja. Skål! Ja. James! Så tror jeg godt, det kan begynde at servere noget mad. Stik papegøje med kædetræk med Sophie. Fik jeg nogensinde sagt, Miss Sophie, de ser pragtfulde ud. Jeg har ikke set nogen stråle så meget
Siden man tvang min mor til at rydde op efter et B-52 bombefly på Thulebasen. Hun var så fin, så grøn. Så Toby, jeg kan se, at de har deres penis hængende direkte ned mod tallerkenen. Jamen, Miss Sophie, jeg tisser jo. Det er jo nok den eneste grønlandske skik, I ikke har taget fra os. I kommer ikke, at de pisser indenfor. Undskyld, Miss Sophie. Det var goddag. Just det. Vist. Tak, admiral. Tak for det. Det er så sødt af dem. Kære Miss Sophie, hvad er det nu, det hedder om puha? Hvis jeg nu havde været i dine bukser i dag, så havde du sikkert tænkt, at det er McPick, der rumsterer, eller er det bare mig, der har fået, hvad er det nu, det hedder sherry-eksem? Men hvad er det nu, det hedder? Miss Sophie, du er stadig lige så smuk som, hvad er det nu, det hedder Korea. 50% jungle, 50% bomuld, men 100% sex. Tak for det. Ja, Miss Sophie. Gamla tjejen. Visst har jag varit med om mycket. Sprit, fnask. Tusentals med fnask, mycket sprit. Men, Miss Sophie, om ni vore ett fnask, då skulle ni kosta åtminstone 800-900 kronor. Ja, om Miss Sophie vore ett fnask, då skulle Miss Sophie vara a very expensive hooker bitch. Ja, Miss Sophie. Ja. Tak skal I have. Hvor er det smukt. Men de her, hvis de vil have mig undskyldt, jeg er ikke 70 længere, så jeg vil nu gerne have lov til at trække mig tilbage. Tak, og have en fortsat forrygende aften. James! Underbar afton. Som var. Godnat. Miss Sophie ser inte väl ut. Nej, hun er nok den første af os, der ryger. Ja, visst blir hon väl aldrig 90. Puha. Ja, men det jeg så siger, det er, at nu går jeg så åbenbart alene op i seng, eller hvordan? Altid det samme hvert år. Yeah!